Hej, mit navn er Peter Søndergaard her ved Landmilitært Udviklingsforum, og det her er vores Landmilitære Udviklingsforum News, også kaldet LUF News. Det vil være et stykke tid siden, vi har frigivet sådan en sidst, så den her gang vil jeg prøve at lære sidste gang at holde det lidt kort. Det er nok en udfordring, nu prøver vi. I dag skal vi dække de her 4 emner. Du kan gå ned i kommentarfeltet hernede under, der vil du kunne se, der er et link til hver eneste emne, eller også kan gå ned i sporet dernede på YouTube og selv scrolle frem til det emne, som interesserer dig. Men selvfølgelig så er du interesseret i at høre dem alle 4. Det vi skal tale om, det har du her på skærmen her. Vi skal afrunde vores Innovation Challenge, som kørte hen over sommeren. Vi skal lige kort høre lidt om Johan Emils Wargaming over på det sjællandske. Jeg håber på, at vi kan få en til at starte op her i Jylland. Vi skal ganske kort lige runde hjemmesiden og opfordre jer til at skrive nogle indlæg, og så skal vi bruge lidt mere tid på den diskussion, der foregår i øjeblikket om brigaden og fremtidens brigade. Lidt som den foregår over på Olfi, hvor vi også har blandet os lidt. Så med, og lad os se og komme i gang. Vi starter her med vores Innovation Challenge. Som du kan huske hen over sommeren, så startede vi jo i juli med at indbyde til Innovation Challenge. Vi indbød og spurgte jer medlemmer, kom med et bud på, hvordan 1. brigade skal se ud, hvordan skal kæmpe og vinde på fremtidens kampplads i 2043. Det fik vi 8 rigtig gode indlæg på. Dem har vi drøftet ude på Facebook. Vi har wargamet dem både i en offensiv og defensiv scenarie. Og så har vi skrevet en rapport, som vi har afleveret til Gunnar Arbe, altså chefen for hæren. Resultatet for Wargaming, den finder du inde på landmilitære.dk/1. brigade. Der har du alle rapporter, du har alle indlæg, du har alt det data, som vi har fået og som vi har arbejdet med i rammen af Innovation Challenge, så gå ind og nørd dig ned i det. Som du kan se her på skærmen, så havde vi 7 anbefalinger til Gunnar Arbe, som jeg sagde, får I tid til at lave studieudvikling i dag i hæren, så vil jeg nok kigge på de her 7 emner. Jeg vil ikke gå ind i dybden, jeg vil opfordre dig til at gå over, læse den afsluttede rapport, den ligger inde på hjemmesiden. Den er faktisk det er lidt tankevækkende at se de tanker, som forsvarschefen har kommet ud med i rammen af det her 1. brigade noget, og så hvordan mange af de ting, de faktisk går igen i vores Innovation Challenges. Blandt andet manøvregrupper, ISR-midler, luftværn, counter-UAS, robotter, non-line of sight og loitering munitions, blandt andet. Så gå over og se det. Vi hopper videre og giver lige en high five til Karl Emil fra Ugarden, som kører vores Landmilitære Udviklingsforums Wargaming-initiativ, vores Fight Club. Det kører han over på HO eller på FANK, lidt afhængig af, hvor han lige kan få plads, og indbyder jo bredt ude i gruppen. Så jeg synes, hvis du er livlærer i det sjællandske og har lyst til at dygtiggøre dig nede i gruppedeling, kompagni, bataljonstaktik, hyg dig med nogle gode kammerater, snak doktrin, snak taktik, snak ild og bevægelse og alle de der vigtige ting, som vi her officerer rent faktisk synes er ret vigtige, så synes jeg, du går ind og melder til, møde op og får nogle gode timer sammen med de andre wargamer derovre. Vi håber på, at der er en, der vil samle fanen op her i det jyske også, og starte den op herover. Jeg kan ikke gøre det hele. Jeg har ild nok i håret med alle mulige andre ting. Så hvis der sidder en lille wargamer derude og tænker, det kunne jeg faktisk godt tænke mig at foranstalte, så giv en lyd, og så kan vi finde på et eller andet. Så lige ganske kort om vores hjemmeside. Hjemmesiden, det er jo et forsøg på at fastholde nogle af de bedste indlæg, vi får derude, men også en mulighed for dig til at skrive et eller andet, som du vil have skrevet i et professionelt blad, Kentaur i gamle dage, og alle de andre regimentsblade derude omkring et eller andet, som du brænder for inden for din våbenart eller her generelt. Skriv, og så deler vi det meget gerne ude på hjemmesiden. Også gerne, fordi man bliver lidt træt af, at det kun er mig, der skriver indlæggene derude, eller det, jeg finder på YouTube, eller andre steder, som bliver delt. Så del gerne, skriv til mig en personlig besked inde på Facebook, hvis du har et eller andet, du gerne vil dele, så får jeg lagt det ud på hjemmesiden med dit navn på det hele, så vi akkrediterer, det er rigtigt. Så hermed opfordringen givet videre. Og så skal vi ned og snakke lidt mere om 1. brigade og alt det, der nu foregår i rammen af det, ud fra de interviews, som Olfi har lavet med blandt andet forsvarschef brigadegeneral Henrik Lyne og mig selv her i den her uge omkring, hvor skal vi hen med vores brigade. Vi vil kort lige se på, hvorfor er det vi som Landmilitært Udviklingsforum blander os, hvorfor er det jeg blander mig. Så vil vi se lidt på, hvad er vores vinkel, hvor er problematikken egentlig henne. Vi vil kigge lidt på brigaden på fremtidens kampplads, og vi vil komme med nogle pointers til, hvordan vi tror, at hæren den bør udvikle sig.
Hvis vi starter med første punkt, hvorfor er det, vi blander os? Jo, men det gør vi, fordi at det er jo os, som skal være i brigaden om 10 år. På det tidspunkt, der er Flemming Lendt for Kenneth Sørensen, Gunnar Arp og Henrik Lyne, de er alle sammen gået på pension og sidder og knækker i skægget, eller har fået sig et job ude i krigens købmænd derude. Og så er det også andre, der står med arven for alle de beslutninger, der bliver taget nu. Dem skal vi håndtere. Og så er det vel egentlig meget fair, at vi får et say med i, hvordan vi kommer til at se ud. Så det er derfor, at vi blander os. Også fordi, at vi synes lidt, at den debat, der kommer, den er kørt lidt af sporet. Ikke nødvendigvis mega professionel. Mange af de her sådan lidt værnsrivaliseringspegen af hinanden, det synes vi ikke er mega konstruktivt. Vi vil gerne stå for den konstruktive, professionelle landmilitære indgang til, hvad er det den her brigade skal kunne på fremtidens kampplads. Og hvad er problemet så? Problemet er, at vi har på den ene side, der har vi en forsvarschef med en luftmilitær baggrund, som kommer og mudrer vandene med nogle udtryk som specialinfanteri. Når han så beskriver det her specialinfanteri, så beskriver han måske i virkeligheden det, som briterne vil kalde en strike brigade, altså en divisionsopklaringsenhed. Vi hører også, at han ikke er helt skarp på, han siger, at han ikke har besluttet, det er ikke blevet besluttet, om vi skal have den her tunge brigade, selvom det er det, som vi har sagt ja til i rammen af NATO's styrkemål. Rent faktisk det højst prioriterede NATO-styrkemål, det er den her tunge brigade, og det har vi ikke lige helt besluttet os til, om vi gider. Det synes jeg er lidt problematisk, og det synes jeg, vi skal tage lidt ind i. Der bliver stillet spørgsmålstegn med, hvad skal vi bruge den her brigade, hvad skal den bruge, hvordan ser kamppladsen ud, og det er nogle af de ting, vi vil se på lige om lidt. En anden problematik, vi har kendt, det er, at hæren er jo mega udfordret, og den er mega udfordret, fordi der er ingen til at løfte den her studie- og udviklingsmæssige opgave, der er til at se brigaden som en helhed, se den i ramme af divisionen, og derefter se konceptuelt ned på de enkelte bataljoner, der er i brigaden, og så få tingene stykket sammen, så vi får en helstøbt enhed, der kan slås om 10 år. Lige nu der er det meget fraktionelt, og der er ikke nogen overordnet koncept for, hvordan ting skal gå. Rent faktisk, når jeg har været op og lige forbi overdækket over i hærkommandoen, så finder jeg ud af, at dem, der sidder og laver studieudvikling, det er chef og NK for hæren, der sidder og taler sammen, og så kommer de med et bud på, hvordan fremtidens brigade skal se ud. Det er altså uheldigt. Og hvis man sammenligner med den enorme organisation, der er i England, i alle andre lande i forhold til studieudvikling, så kan man altså undre sig over, at det er skåret så meget til benet, at det er chefen og NK, der sidder og laver det. Så vil du godt til at spørge mig, Peter, var det ikke meningen, at udviklings- og planlægningsstaben, altså UP-staben, skulle gøre det? Jo, det var faktisk meningen. Men af forskellige årsager, så er der 2 rigtig gode medarbejdere, der løser hele studieudviklingsopgaven for brigaden over i vores forligsafdeling. 2 medarbejdere, som løser den her opgave ved siden af alt det her forligsarbejde, som jo har prioritet. Det vil sige, at udviklingen af brigaden, det er sådan en tidsfylder, inden det næste forligsprojekt det kommer. Det synes jeg ikke, vi kan være bekendt over for vores her. Og det synes jeg er et stort problem, som vi i Landmilitært Udviklingsforum gerne vil hjælpe med at løse. Det gjorde vi i rammen af vores Innovation Challenge. Det gør vi i rammen ved at blande os i debatten her med lidt faglig input forhåbentlig. Jeg håber, at i næste forlig, der bliver vores studieudviklingskapacitet gående voldsomt op, således at vi rent faktisk får nogen, der kan se tingene i helhed, kan gå ind og kigge på fremtidens kampplads og alle de her ting, som vi jo snakker om hver dag ude i udviklingsforum. Og det bringer mig så videre hen til, hvordan ser vi så den her brigade kæmpe på fremtidens kampplads. Hvis vi ser på det, Flemming Lendt, for han snakker om i sit interview med Olfi, så snakker han jo om, at vi skal kunne se længere, vi skal kunne skyde længere. Og det klikker meget godt ind i de ting, som briterne skriver i deres nyeste koncept for landkrigsførsel. Det klikker rigtig meget godt ind i det, amerikanerne har skrevet tidligere om, hvordan fremtidens kampplads kommer til at se ud. Og også det, vi ser ude i Ukraine, hvor der er så mange sensorer. Det kan være satellitter, det kan være droner, der kan være elektronisk krigsførelse, civile med mobiltelefoner, opklaring og alle mulige andre ting, som gør det rigtig, rigtig svært for os at være på kamppladsen og bevæge os og manøvrere på kamppladsen. Og det er jo lidt det, som mange siger, okay, siden vi ikke kan manøvrere, eller kan ikke være der uden at blive set, så er manøvren død.
Og så skal vi gå over til noget nedslidningskrig, lidt ligesom som noget af det indlægsvise, vi har set i Ukraine, hvor vi i bund og grund skal sende vores droner ud, finde modstanderne og så skyde ham med langtrækkende præcisionsild. Det er lidt det, der er tanken, og det er lidt det også, jeg hører, at forsvarschefen han gerne vil have. Jeg ser, at når man har den tilgang, så forstår man ikke nødvendigvis brigadens rolle i den lidt større kamp. Og det er lidt det, som jeg tror, at vores gode flyvergeneral, han måske ikke helt blev rådgivet godt nok om, hvad er brigadens plads, egentlig hvad er brigadens opgave, hvad er bataljonens opgave, og i særdeleshed, hvilken støtte kan en brigade forvente af sin forsatte. Fordi det er jo divisionen, korpset, det operative niveau over, der igennem de her multi-domain operations skaber det, vi amerikanere kalder convergence, altså den her konvergens, den her, vi samler alle effekterne fra alle de 5 domæner, vi rydder vejen fra brigaden, samler dem ved at tage alle modstanderens ISR-midler ud, tage alle dronerne ned, tage alle deres flyvere ned, tage alle deres EW ud, radar, alt det skrammel der, og så tage deres artilleri ud, så vi kan manøvrere med brigaden. For vi må erkende, at selvom vi både, og vi har, og modstanderne har en hulens masse sensorer og droner og alt muligt andet ude, så finder de ikke alle de skjulte soldater, der er derude, som har skjult sig inde i byen, skjult sig inde i skoven, velgennemførte kampstilingsanlæg og alt muligt andet. Det er kun infanteri, det er infanterikampkøretøjer støttet af kampvogne, som renser dem af vejen, som gør, at soldater kan ud og tage og holde målet. Der er ingen flyver, der er ingen drone, der er ingen satellit eller EW, der nogensinde har taget og holdt terræn. Det er der kun soldater på jorden, der kan. Og derfor så skal brigaden selvfølgelig støttet af divisionen, således at divisionen tager den lange kamp, den her shaping i deep. Der skal brigaden jo kunne manøvrere med sine pansrede enheder. Ikke store hjul-PMV'er, som har en strategisk god mobilitet, men er så store i et taktisk sammenhæng, at hvis den bliver set på kamppladsen, så er det simpelthen for nemt at nedkæmpe. Den er størrelse med en turistbus i særlig grad, hvis du kommer noget bevæbning på den. Så hellere have en taktisk mobil platform som kampvogne, infanterikampkøretøj, der er velpansret, og i fremtiden sikkert også frem for tyk pansring vil have mere af den her aktive beskyttelse, så fjendens pileskud og panserværnsraketter og missiler og loitering munitions, de bliver skudt ned af den her boble, der er rundt om kampvognene. Vi skal have den taktiske mobilitet på kamppladsen, så vi kan køre over løbegange, vi kan køre over moser og sumpe og marker og alt muligt andet uden at sidde fast, og så skal vi selvfølgelig også have en ordentlig bevæbning, der kan tage fjenden ud på lang afstand. Og lad os lige vende bevæbningen ved brigaden og batajonen også, fordi det som vi så, og det som vi eksperimenterede med i vores Innovation Challenge, var jo lige præcis også, hvordan inkorporerer vi de her nye våben som non-line of sight og panserværnsmissiler og loitering munitions. Det er jo meget det, som forsvarschefen også i tale, så det vil han gerne have mere af. Jamen, de skal være der, de har en plads, men de skal ikke være nede i kompagnierne. De skal være i panserværnsdelinger, i mine øjne i hvert fald, det var det, vi fandt frem til vores wargaming. Panserværnsdelinger ved batajonerne, panserværnskompagnier ved brigaden, så det har en blanding af de her meget langtrækkende non-line of sight panserværnsmissiler. Det er Spikes store bord, den hedder Spike endlosting, skyde 25 km. Desværre så er den også hundedyr. Og så er der de her mange forskellige slags loitering munitions, som med tiden sikkert kan blive koblet i sværme, så de sikkert kan koordinere et samlet angreb på fjendens reserve, når nu den kommer rullende derude. Det er sådan nogle ting, der vi leder efter, men de skal ikke ned og rode rundt nede ved kompagnierne. Det er støtteenheder, som opererer centralt i bataljonens og brigadens rum. De kan nemlig ikke nødvendigvis se målet selv. Det kan alle sensorerne derude. Og så virker de på den måde. Vores platform skal selvfølgelig have kanoner, maskinkanoner osv. og panserværnsmissiler til at nedkæmpe de pansrede modstandere, vi ser derude. Fordi at brigaden, den tunge infanteribrigade, indsættes mod fjendens pansrede enheder, så der vil være panser derude, og derfor så skulle vi kunne gennembryde det panser. Og et pileskud eller skud fra en maskinkanon er betragteligt billigere, og derfor så kan vi skyde langt flere af dem end et panserværnsmissil, som koster cirka en Tesla Y derude.
Okay, det var vores tanke her om brigaden. Jeg prøver at skrive et indlæg eller to til Olfi, som uddyber lidt, hvordan er det, vi ser brigaden på kamppladsen, og så taler vi lidt ind i det her specialinfanteri, hvordan at forsvarschefen, han måske har misforstået udtrykket infanteri, for det, han beskriver, har intet med infanteri at gøre, og så prøver at vise, at de her panservandsdelinger og panservandskomedier måske faktisk kan løse meget af den opgave, som han i tale sætter, hvis nu også bare vi gør brug af det, vi allerede har, altså vores glimrende første ISR-bataljon, og selvfølgelig også første afdeling noget. Okay, jeg vil stoppe her, prøve at holde videoen lidt kort, det fik jeg jo besked på sidste gang, jeg skulle holde den kortere, så det har jeg hermed gjort. Jeg håber, du kan bruge den til noget. Vi ses ude i Landmilitært Udviklingsforum på Facebook. Hej.